Altså selvfølgelig, når man starter... Ja, velkommen til her. Så har vi lige en afkutter fra Tankerbox TV, hvor vi interviewer lidt, fordi vi har været inde til et debatmøde med de forskellige partier. Når man bor i et andet sted, og man hører om de ting, der foregår, og selvfølgelig, jeg har rejst frem og tilbage hele tiden, og snakket med de mennesker, som bor i Kiev, i hovedstaden, og nogen, som har kæmpet på Østfronten. Og den eufori af den folkeoprør, den forsvandt med det samme. Fordi det, der foregik under Yushchenko, altså den præsident, den ukrainske præsident, som har været før Yanukovych, han har også stjålet magten, fordi Yanukovych vandt. Men så kom der lige pludselig folkeoprør, som har påsat Yushchenko ved magten. Og det syntes den nuværende regering. Altså, tænker du, er det Eurogendarmery Force, eller hvad er det, du tænker, når du siger Eurogendarmery Force, eller hvad for en? Jeg skal lige have det på plads, for også for mig. Ja. Nej, jeg tænker på, at... de hovedpersoner, der står ved magten i Ukraine, de er alle sammen ansat enten i CIA eller... Så man kan ikke... Altså, det er dumt at udelukke amerikansk indflydelse. Fordi det, der foregår i Ukraine, det er præcis det samme scenario, som skete i Egypten, Tunisien, Libyen. Altså, man starter sådan gale oprør, som lige pludselig... man infiltrerede gadeoprøret med... via CIA, og der var en politisk agenda i forhold til at gøre det. Mm. Og det var for, at som de altid har gjort, at infiltrere og medvirke til oprør i blandt befolkningen. Og så indsatte man Poroshenko. Hvordan gjorde man det? Hvad er din tolkning af, hvordan Poroshenko, da han kom til London, han blev ligesom velsignet. Altså, den høje magt, om det er engelsk dronning eller... City of London, altså City of London, det er hovedstaden for banking i verden. Yeah. Det kan vi godt blive enige om. Mm. Ja. Så der blev han... Han blev bare Coral som Ukraines præsident. Ja, det gjorde han. Kun fordi han skulle følge de linjer, som bliver pålagt af England eller USA, eller... Zionists agenda, ligesom USA er styret. Så simpelt er det. Okay. Og hvordan ser du så i dag situationen, efter at... nu har jeg set nogle klip, som... Du ser det jo ikke i vores medier, der ser du jo bare nogen, der står og snakker om, at nu har russerne dræbt dit og datter. Ja. Men når jeg har set nogle videoer, hvor man kan se, at det tydeligvis ikke har været nogen militant oprørsbevægelser i nærheden, men at alle er blevet sønderbumpet, for at sige, at deres familie, der var tilbage, stod og græd og sagde alle sammen, at det var Poroshenko. Det så jeg for eksempel en times lang video som live. Hvordan ser du det her? Altså, Øst-Ukraine, det er Ukraines ressourcekammer. Der er gas, der er kul, og der er alt muligt. Og hvis jeg har ret, så har Ukraine underskrevet kontrakt med Shell om at udvinde den der Shell-gas, skifergas. Det har jeg også hørt i Saxo Bank. Der var under den interview, som jeg nævnte, da jeg sagde det. Mens OPEC-landene, altså Saudi-Arabien og Kuwait, de sælger på deres oliekilde og bygger palæser, guld og jeg ved ikke hvad, med gyldne lokummer. USA og Canada har brugt den til at udarbejde den nye teknologi, som skulle ligesom supplere shellgas, skifergas og skiferolie på verdensplan. Og det er derfor, at olieprisen er faldet så meget nu, altså benzinprisen. Al Øst-Ukraine er blevet solgt til amerikanerne.
og i amerikaners interesse, at det hele bliver sønderbombet, udryddet af menneskerne, så er der ressourcefelter, som man kan udnytte til at pumpe deres gas over. Alle gasvejene, infrastruktur. Ja. Altså, men også for, at det er et strategisk godt sted at komme tæt på, ligesom at sige, her, man presser Rusland, man fylder folk, man bilder folk ind, at, at Rusland er aggressiv. Ja. Men hvor i virkeligheden så er at dem, der bor der i flertal faktisk for, er faktisk russere, som jeg forstår det, i grundlæggende. Og egentlig, det går ud over det ukrainske folk. Mm. Det går, den her krig, den splitter. Selvfølgelig. Jeg kan give dig det eksempel. Min bedstemor, mormor, som bor i Kiev, og som ser ukrainsk TV. Ja. Og fuldstændig som billede den TV. Og min mor, som bor her, og ser kun russisk TV. Som også prøver en hel del propaganda. Altså, jeg skal ikke sige, at russerne er good guys. Altså, de har også deres egen rolle. Og deres egen interesse. Men bare det eksempel mellem min mormor og min mor, når de begynder at snakke politik, så er det kun fjernsyn forestillinger, de konfronterer med hinanden. Ikke indskrivende. Fordi min mormor, som sagt, ser ukrainsk TV, som bliver poppet med pro-amerikansk og anti-russisk propaganda, og min mor på den ene side, som elsker Putin. RT. Ja. Og jeg ser bare, hvad medierne kan gøre, ikke bare med folk, men familiemedlemmer. Men, kan vi ikke være enige om, at hvis ikke at der havde været den her vestlige interesse i at skabe turmoil, skabe splid, jamen så havde vi ikke haft den her krig. Og er det ikke lidt sjovt, at amerikanerne har lagt deres baser og deres nuclear, eller deres defense missile weapon stations og deres infiltration rundt om hele, altså faktisk også rundt om hele Kina. Alle steder i verden har vi en amerikansk hær. Er det ikke lidt, eller meget grænseoverskridende, at som om at USA de prøver op at holde peace og democracy, men det de egentlig gør, det er det modsatte. De skaber splid, og de skaber krig, og de skaber divide and conquer, de skaber, på grund af deres interesser, på grund af deres dollar er ved at være helt i bund, og det de lever af, det er jo rent faktisk, at alle de andre lande gør, som de siger, og handler ud fra, at der er folk, der har interesse for deres dollars, kvæg deres, kan man sige, hele deres verdensherredømme og oliestyring. Ja. Men når så Rusland og Kina og alle de andre lande begynder at handle udenom, jamen så tyrer de til krig. Ja. Det har de gjort i mange år. Flere hundrede år. Men du ved, at det er kun Woodrow Wilson, der har underskrevet aftale, at der skulle komme Federal Reserve i USA. 1913. Ja. Og det er det, at, hvor det hele det moderne økonomiske system startede simpelthen. Altså, jeg har mange amerikanske venner, og jeg kan godt lide de mennesker, altså på almindelig jordniveau. Men det amerikanske system, altså den overordnede. Ja, sionismen. Som kontrollerer det amerikanske system. USA blev bare brugt som hund. Ja. Og det er ikke USA's interesse. USA er også slave for det system, de lever under. Og som du selv siger, det er sionisterne, eller jøderne, der sidder på gangen. Bankmafiaen. Ja. Oligang, det er Kazar-mafiaen. Ja. Som har overtaget det, og det gjorde de. Det er en lang historie, som vi også vil komme ind på et andet tidspunkt. Ja. Men grundlæggende så er det den samme divide and conquer-strategi af det britiske imperium. Ja. Washington for war, City of London for banking, og Vatican for religion. Mm. Den her treenighed, det er den vestlige verdensordens grundpiller. Og du kan se det også, de har en statue hvert sted. Det er her magten ligger. Det er den vestlige imperialistiske magtstruktur, som er bygget ud for det. Og det var derfor, vi i dag hørte en tale om, at jamen, måske vi skulle prøve på at kigge os om og prøve at støtte BRICS. Det
Det kan godt være, at det er en del af et led i, at en ny verdensøkonomi eller en ny valuta, som det ved